Jeg er overinspektør her i den fynske landsby. I dag vil jeg fortælle jer om to små piger, Julie Katrine på 5 år og hendes lillesøster Marie Kristine på kun 1 år. I 1894 der døde de begge to med få dages mellemrum af en sygdom, der hedder difteri, som er en meget smitsom halsbetændelse, som faktisk slog temmelig mange børn ihjel, før man i 1940'erne fik bugt med den gennem vaccine. Det er selvfølgelig i sig selv en traurig historie af de to små børn, som var døtre af møllerfamilien på Maderup Vindmølle. De dør på den her måde, men det er også en del af en større historie om, hvordan epidemiske sygdomme gennem tiden har fyldt meget mere, end vi er vant til i dag. Nu står vi jo alle sammen midt i en pandemi med den her coronasygdom, og vi er alle sammen lidt utrygge, vi har ikke prøvet det før. I 1800-tallet der var frygten for epidemiske sygdomme hverdagskost, og det fyldt meget mere, end vi måske tænker over i dag. Dødeligheden var stor i 1800-tallet. Den var også svingende. Det vil sige, der var store udsving. Nogle år var der mange døde, og andre år færre. Man døde af underernæring, man døde af farlige børnefødsler, af ulykker og alt muligt andet. Men man døde altså også af de her epidemiske sygdomme, som med mellemrum fløj hen over landet og slog folk ihjel. For den helt almindelige bondefamilie, som måske havde boet i det her hus, der var der ikke så meget at gøre, hvis man blev ramt af f.eks. tuberkulose, kolera, kopper eller en af de andre epidemiske sygdomme. Man kunne tilkalde lægen fra den lokale købstad, og han kom sikkert også gerne ud og kiggede til patienten, men selv han havde ikke så mange remedier at gøre godt med, og ikke så meget viden om sygdommen endnu. Så ganske ofte så var det eneste, man kunne gøre, det var at putte sig i alkoholens dyner og håbe på det bedste.